Har jeg solgt, eller tager jeg bare pis på jer? Find ud af det i dag, i dagens udgave af Johnny til det gade Invest. Tesla, Google og SoFi. Rød dag, RKI, åh nej. Nå, er du en lille bitte afkast havtask. Den giver mig massiv gains, den der. Jeg vil godt nok sige, at de fleste af mine gains, jeg har fået på aktiemarkedet, dem har jeg brugt på foder til den, fordi de spiser rigtig meget. Men prøv lige like videoen, hvis mine nips, de er stive, og det er de, så prøv lige gør det. Ah! Johnny Long Term Gade. Så kender vi ham sat med Johnny til det Jesus. Rul introen. Here comes the money. You know it, sælger aldrig nogensinde. Jeg har de der diamond hands. Kan I se det? Kan I se hvordan? Diamond hands, boys. Jeg sælger aldrig nogensinde. Og derfor, så synes jeg også bare, at vi skal op direkte ind i det, for jeg har lavet mange penge, okay? Vi snakker mange penge. Lad os prøve at se her. Saldo 0, tilgængelig 5 dollar. Jeg ved godt, jeg sagde, jeg ikke vil sælge, boys, men... Jeg har solgt krypto, og hvad så? Don't judge me, okay? Hvad med, I tager et dybt kig i knaldersidespejlet og kigger på jer selv, okay? Hvad med, I dømmer jer selv? Prøv at se her. Bitcoin, Ethereum, Cardano, fritfald. Ej, fritfald er måske så meget sagt, men de er blodrøde, de er på vej nedad. Og hvor er Johnny? Han er nowhere to be found, for han har trukket sig ud i tide, så der er ingen kvinder, der blev gravide in the making of this video. Jeg har trukket mig ud. Jeg er færdig, jeg er ude, okay? Kan I se, hvor rødt det er? Hvis vi går hen til ugecharten her, så er Cardano grøn stadigvæk 7%, men Bitcoin og Ethereum rød på vej nedad, okay? På vej nedad. På måneden har de stadigvæk lavet fantastiske gains. Cardano har fordoblet sin værdi, men guess what? Jeg fordoblede også næsten min Cardano stake. Jeg har faktisk, boys and girls, jeg har købt ind i... Jeg tror 1,3 eller sådan noget i Cardano, og jeg solgte i næsten 2,6. Jeg har næsten fordoblet min Cardano-pulje. Det er lige ved. Altså, det er rigtig tæt på. Men det er altså blodrødt, som vi kan se her de sidste par dage. Det er på vej nedad. Og jeg vil faktisk sige, altså, det er svært at time markedet, men I'm not gonna lie, boys. Jeg solgte rent faktisk på toppen den her gang. Næsten på toppen, okay? Jeg har set den sidste måned her. Jeg solgte... Hvis jeg lige flytter mit fede ansigt, så I kan se noget. Jeg solgte her et eller andet sted. Jeg solgte i 2,6 et eller andet. Så jeg har måske kunne få lidt flere gains. Jeg har ikke solgt helt op på the tippy top of the mountain, men stadigvæk. Jeg solgte altså på et rigtig fint tidspunkt. Vil nogen måske mene. Andre vil mene, at Cardano kommer til at femdoble inden for den nærmeste fremtid. I don't know, måske gør den, men jeg har brændt nallerne på krypto. Altså, jeg har virkelig brændt nallerne på krypto, så jeg har det fint med, at jeg har trukket mig ud af den her moderknæpper. Fordi prøv at se her, skal jeg prøve at vise jer noget lidt ekstremt. Jeg har fortalt den her historie før, men I må hellere end gerne få den igen. Jeg er allerede ved at være sådan en gammel sømand, der bliver ved med at fortælle de samme viser fra havet om og om igen. Men jeg købte ind, det her det er bitcoin, jeg købte ind her et eller andet sted. Jeg købte ind i 52.000 et eller andet. Der købte jeg ind i bitcoin, ikke også? Boom, Grand Canyon, see ya. Ej, krypto, det tager bare lidt dramatisk Grand Canyon crash her. Vi ses, Johnny. Ses, din pengepunge. Rip. Og det har jeg bare levet med lige siden. Heldigvis så averaged jeg godt og grundigt ned, så da næste bullrun, det kom her. Jamen, så lavede jeg rent faktisk lidt penge, og det var det samme med Ethereum og Cardano og det hele. Jeg endte så med at gå all in på Ethereum og Cardano. Men all in all, så har jeg investeret op imod 100.000 i krypto, jeg tror, jeg kom ud med 125. Nu venter de ekstremt indviklede skatteregler så for mig, som jeg skal have indberettet her i år, så jeg ved ikke engang, hvor meget jeg ender med at gain alligevel, når først skat det skal beregnes af den højeste kurs, som jeg købte ind i, hvis nok, det bliver et værre helvede. Og så nu er jeg ude af krypto, men trust me boys, det er ikke det sidste, I har set til mig. Jeg skal ind i det igen, men prøv lige at se det her enorme bullrun, vi havde. Jeg forventer, at vi kommer hernede igen, forhåbentlig, i hvert fald hernede i de 40.000, 35.000. Jeg forventer, vi kommer der ned igen, okay? Det er ikke sikkert, det kommer til at ske lige nu, men jeg forventer det. Prøv at se, vi har lige været helt nede i 29.000. What a gorgeous! Kæft, jeg havde ønsket, jeg havde fået noget mere dernede. Men jeg forventer, altså krypto er så ekstremt volatil, jeg forventer, vi kommer der ned igen. Og så kan I forvente at se Johnny Teddy Jesus købe ind i krypto igen. Men for nu, der er jeg ude af krypto, okay? Sorry, oops, I did it again. Dab on them haters, jeg er solgt, og hvad så? Hvad så med aktierne, Johnny Boy? Hvad så med aktierne? Well, lad mig vise jer aktierne. Her, Tesla. Oh my god, smukke, smukke Tesla. Tesla, ført an af Elon Musk, de har jo præsenteret danserobotter, som kommer til at overtage vores arbejde. Altså, i 2025 kommer der nok ikke til at være nogen pole dancer længere. I hvert fald ikke menneskelige kvinder. Det kommer bare til at være robotter i kort nederdel, der kommer til at give dig lapdances. Det kommer til at nive lidt i pongi, når de ligesom grinder imod dine testikler med rustne
bolde. Men det er ligesom, altså, robotterne kommer til at overtage vores arbejde på et eller andet tidspunkt, and labor will be a choice, som Elon han sagde. Lad mig lige droppe nogle facts på jer. Johnny Dreng, han dropper nogle facts på jeres fede ansigter her. Prøv at se her, da jeg startede med at investere, den allerførste aktie, jeg købte, det var her, Tesla. Jeg købte den i kurs 700 lige ud. Jeg tænkte, alright, that's a fair price. Jeg fattede ikke en skid, det gør jeg stadigvæk ikke. Men jeg købte den her, okay? Kurs 700-ish købte jeg ind i. Eller jeg købte den i præcis 700. Lige nu der er den i 709, det sted, jeg har fundet her. Men det var lige her omkring den her dag, jeg købte den, okay? Lige begyndelsen af maj, det var da jeg begyndte investeringsdrømmen. Skråstrøm mareridtet. Boom, Johnny! Yep, Tesla falder lige til 560 in your face. Kan du fatte det? Ja, så valgte markedet lige at gennembolle mig. Det var så min jomfru-oplevelse på aktiemarkedet. Tesla, det faldt til 560. Jeg averagede heldigvis ned og fik et average på 640 i Tesla, hvilket jeg var godt tilfreds med, og jeg endte også med at lave pengene igen. De kom igen med lidt profit faktisk også til sidst, selvom jeg kom til at sælge ud hister her. Who cares? Men det jeg vil sige, det er bare, jeg købte den her, ikke også, i omkring 700. Det spøjse er, at faktisk helt herhenne i dag, efter de har annonceret Tesla-danserne, så ligger den stadigvæk i 700, hvilket er ekstremt komisk. Stadigvæk 700. Hvad sker der? Det jeg prøver på at sige her, og jeg beklager, hvis jeg altså træder nogle kæmpe Tesla-nørder over tæerne. Jeg kan selv godt lide Tesla. Jeg elsker Tesla. Long term, Johnny Gade har godt nok ikke Tesla længere, men jeg prøver bare på at sige, ikke også? Jeg købte ind i markedet, var det 1. maj, juni, juli, august, næsten september. Det er 4 måneder, hvor aktien den faktisk ikke har gjort noget for dig. Jo, du har måske mistet penge og været bange og har solgt, men hvis du havde beholdt, så har du faktisk ikke tjent nogen penge de sidste 4 måneder. Og I know, nu lyder jeg som en kæmpe bjørn, og det er the worst bear case in the world og alt det der. Men jeg siger bare, det har du ikke. Hvis du investerer på samme tidspunkt som mig i Tesla, så har du brugt 4 måneder på bare at se din aktie flatline. Og jeg ved ikke, altså rolig nu, jeg ved godt, Tesla er vanvittig. For eksempel Daniels kæmpe nips, eller Daniels penge tips. Altså, han har været inde hernede et eller andet sted, I don't know where. Altså, så er det jo noget ved. Er du sindssyg? Altså, folk de har jo fået, jeg ved ikke hvor meget ud af Tesla. Og så, altså, der er jo ikke så meget brokser over. Hvis man har været med på rejsen, så er man nok en glad camper. I get it. Men det kommer lidt an på, hvornår man købte den, fordi ellers så er det været en kedelig omgang og ej Tesla. Anyway, SoFi, det har ikke været kedeligt. Der har vi bare mistet en masse penge. Det er meget sjovt. Især hvis man købte den her, det gjorde jeg ikke bare roligt, jeg købte den her ned. Og så kom earnings, de kom her, det var der SoFi's earnings reports. SoFi det er sådan en one-stop shop, sådan en moderne slags bank, jeg har heavily investeret i. Her der kom deres regnskab, det synes folk ikke lige var så godt, men nu er det langsomt på vej opad igen. Og hvis vi kigger den sidste uge her, markedet er grønt, baby. Det er som om de der large cap aktier, altså de der kæmpestore aktier, der hvor rigtig mange af de der indeksfonde og hedgefonds, de har haft deres penge. Altså efter at FDA de approved Pfizer-vaccinen i det amerikanske, der er folket fået lidt mere mod på at bruge nogle penge. Markedet er blevet rigtig dejligt grønt igen, og det vil sige, at growth stocks, vækstaktier, de endelig begynder at se noget kærlighed, og det kan man se her den sidste uges tid på SoFi, som virkelig har gainet helt perfekt. Og det er svært at time markedet, men jeg vil gerne lige citere, at jeg har så et average hernede omkring. Så it's all green days for daddy. Men det har været meget røde dage i meget, meget lang tid. Men det er stadigvæk kun grønne dage nu. Ja, tak. Paysafe, samme historie sidste uge. Prøv at se her, siden den 19. august, hvad har vi da den 25. Boom, green days, boys. Og det har vi haft brug for, fordi Paysafe har også haft lønninger, hvis vi kigger på månedscharten. Boom, har bare droppet helt vildt. Men efter at FDA de har approved Pfizer-vaccinen i USA, folk har simpelthen bare, folk har bare været sådan lidt, ja, nu skal vi bare ud og bruge penge igen. Og Paysafe og SoFi er faktisk det eneste, jeg har sådan, i hvert fald en ordentlig mængde penge lige nu, men jeg fortryder, at jeg ikke bare lige havde diamond-handlet den en lille smule. Det her, det er Airbnb, mine damer og herrer. Airbnb har været ned i 130, hvis jeg husker rigtigt. Ja, 131. Jeg havde engang en position i Airbnb her omkring i 135, tror jeg, lige her omkring. Og de faldt lidt, og jeg begyndte at få nys omkring SoFi og nogle af de andre growth stock plays, som jeg rigtig gerne vil ind i. Så jeg endte faktisk med at sælge ud af min position cirka til, altså, hverken gain eller loss. Det var hernede omkring et eller andet sted. Men det jeg så ikke vidste, det var, at hvis bare jeg havde holdt i en måneds tid længere, så havde jeg faktisk næsten ramt bunden, fordi at Airbnb, det her, det er 3-måneders skalaen. Så fik de et lille drop her. Men holy bonkers, se det her. Det her det er på ugecharten.
hvor Airbnb de virkelig er skudt op. Og det er jo selvfølgelig fordi, at Amerika har approved den her nye vaccine, så folk er mere selvsikre i, at de nok skal blive vaccineret, og det nok skal gå. Men samtidig har Airbnb også været ude at annoncere, at de vil huse afghanske flygtninge gratis, og det er jo bare en stor freaking glad solskins marketing historie. Så Airbnb, prøv lige at se dem. Det er det 3-måneders charten. Vi ser all time highs på 3 måneder. Det er selvfølgelig ikke all time highs, det er 3 month highs. All time highs, der er et stykke op dog. Altså der ruder vi helt rundt omkring 216. Men ærligt talt, med det grønne marked vi ser lige nu, med optimismen omkring pandemien, altså den kunne godt stikke afsted. Jeg gør det ikke nu, fordi jeg er sur på mig selv over, at jeg ikke bare altså fuldt mit eget råd, jeg var i gang med at give mig selv hernede. Hvis jeg havde købt ind hernede, Jesus, 130, vi er på 160 nu, hvad ville det være? Det ville være en fjerdedel. Er det en 20-25%, jeg ville have gainet nu? Jesus Christ, man. Airbnb gør sin ting, det må man sige. Men jeg er faktisk lidt overrasket over, grunden til, at jeg egentlig ville snakke om Tesla til at starte med det, jeg er faktisk lidt overrasket over, lad os tage 1 måneds charten her, at de ikke har poppet mere på den her AI-bot, og jeg vil ikke bash Tesla, fordi jeg elsker Tesla, jeg har ikke nogen position i dem lige nu, jeg vil bare lige sige, at det her det er finansiel underholdning, og ikke finansiel rådgivning, men jeg troede faktisk, at Tesla ville poppe mere på grund af den her AI der med deres robotter, men jeg har set en del artikler, altså som er lidt nogle bjørn over for Elon og Tesla, der siger, at det er all talks det her, altså han bliver ved med, ikke at de nok skal få dem udviklet på et eller andet tidspunkt, men ligesom det her med 100% selvkørende biler osv., han har lovet, jeg ved ikke hvor mange gange, og det bliver udskudt og det ene og det andet, og nu er der robotter på vej og det ene og det andet, men er der nu også det, og hvor langt ud i fremtiden er vi? Enhver kan bare droppe de her planer og sige, hey, jeg dropper lige det her, hvad så, Bolchek, det her, jeg har nogle robotter om 105 år, så jeg ved det ikke rigtigt. Jeg er sikker på, at Teslas pipeline, den er proppet med prime, altså content, det er 100% sikkert, men hvor lang tid skal der gå? I don't know. Jeg har ingen penge på hånden lige nu, jeg er tungt investeret i mine to vækstaktier, Paysafe og SoFi, men jeg vil rigtig gerne ind i Tesla igen, men det bliver ikke, før den dropper ned i 600 eller andet. Det er ikke sikkert, at den nogensinde gør, og fred være med det. Hvis ikke den gør, jamen, så kommer jeg ikke ind i Tesla igen, det tror jeg simpelthen ikke på. Så har den simpelthen kyskhedsbælte på, og så kommer jeg ikke ind i den, så penetrerer jeg ikke ind i den, som man siger. Og so be it. Men det var mine 2 cents. Her der har vi afkast havtasken, den har givet mig massive gains. Massive gains, jeg kan varmt anbefale den. Afkast havtask, tak fordi I set den her video. Boys and girls.